Ja, nu skal vi lige finde ud af, hvordan vi gør med det her. Ja, og så siger jeg bare Dias, når du skal skifte, ikke? Okay, så nu kører vi. Jeg vil starte med et citat fra en pige, jeg har talt med, 8 år gammel. Hendes forældre er skilt, og hun siger til mig på et tidspunkt, min fars Gud er en, der straffer. Min mors Gud er en, der hjælper. Jeg tror mest på mors Gud. Når jeg er hos min far, så læser han meget i Bibelen, og han taler i tunger. Og det vil han også have, at jeg skal gøre. En gang sagde han, at jeg havde en slange inde i mig. Den ville han tage ud. Når jeg skal hen til min far, så er jeg ked af det, men jeg vil ikke græde. Og når jeg kommer hjem igen, så er jeg træt. Jeg vil godt sige tak, fordi jeg er blevet inviteret her i dag til at fortælle noget om, hvad religiøst pres kan gøre ved børn. Hvad børn fortæller, hvordan de fortæller om, at det religiøse pres kan påvirke dem. Og det er meget vigtigt for mig at sige allerede fra start, at vi i børns vilkår ikke er imod sund tro, som kan være befordrende både for livskvalitet og for et godt og værdifuldt netværk. Og vi er heller ikke, vi er ikke imod religionsfrihed, tværtimod. Så jeg håber, at det kunne være på plads. Mit første møde med unge og voksne, der havde slået sig på kristendommen, det var tilbage i 2008, da jeg mødte Camilla. Det var unge og voksne, som brød ud af sekteriske kristne miljøer i Danmark. Det var blandt andet Faderhuset og Evangelist. Og i årene derefter, der har børn og unge fra lukkede kristne familier også henvendt sig til børnetelefonen. Og det er dem, som jeg vil have fokus på i dag. Det er altså ikke de sekteriske miljøer. Kort om mig selv vil jeg lige sige, at jeg er oprindeligt uddannet lærer og familieterapeut, og så har jeg de sidste 22 år arbejdet i børns vilkår, de fleste år som chef for børnetelefonen, og jeg har haft særlig fokus på omsorgssvigt, psykisk og fysisk vold, skilsmisser, og så siden 2008, der er jeg så også beskæftiget mig med negativ social kontrol i de sekteriske religiøse miljøer og de lukkede kristne familier i Danmark. Hvad vil jeg gerne sige noget om? Dias, du må godt skifte. Ja. Det jeg vil sige noget om, det er, jeg vil lige meget kort sige noget om, hvad børns vilkår er. Og så vil jeg fortælle jer noget om, hvad børn og unge har fortalt mig igennem tiden, og hvad de har fortalt til børnetelefonen. Så vil jeg sige noget om negativ social kontrol, hvad det er. Og at børn har nogle rettigheder, for det glemmer vi nogle gange. Og så vil jeg sige noget om, hvad er det for nogle tegn, I kan kigge efter, når et barn ikke trives i jeres kirke eller menighed. Og hvad kan I så gøre ved det? Du må godt skifte. Hvis vi ser på børns vilkår kort, så er børns vilkår en børneorganisation, der har eksisteret siden 1977. Og den har hele tiden, vi har hele tiden kæmpet for børns rettigheder i Danmark. Skift bare. Vi har 4 indsatsområder. Omsorgssvigt, digitale svigt, skolesvigt og psykisk mistrivsel. Og hvis vi skal kigge på konsekvenserne for børn, der udsættes for et religiøst pres, så vil det primært være omsorgssvigt, vi kan se, når det går rigtig galt, og så kan det være den psykiske mistrivsel. Og det vil jeg så vende tilbage til. Hvis vi ser på børnetelefonen, så har den eksisteret siden 87 og er i dag Danmarks største børnerådgivning, hvor der sidder 625 børnefagligt uddannede frivillige, som så også får en ekstra uddannelse i de særlige områder, som børnene henvender sig til os om. Ud af de 52.000 samtaler, vi havde sidste år, der var der 1% af de samtaler, som handlede om negativ social kontrol i muslimske og kristne familier. Og så kan man sige, nå, det var ikke mange. Hvordan kan det være? Og det tror jeg, der er flere gode grunde til. Måske er det, fordi problemet slet ikke er så stort, som vi gerne vil gøre det til. Men måske handler det mere om, at børn ikke må henvende sig. De børn, vi skal tale om i dag, de må ikke henvende sig til børnetelefonen, og så tør de ikke, hvis nu de skulle blive opdaget. Måske ved de slet ikke, at børnetelefonen findes, og måske ved de ikke, at det, de bliver udsat for, det er faktisk slet ikke i orden.
Min erfaring med børn, der udsættes for svigt i familien, og som beder om hjælp, de gør det, fordi de for det første skal de vide, at det er muligt at leve anderledes af den måde, og det liv, de har i deres familie, det er ikke sådan, alle familier lever. Det kan godt være anderledes. Børnene skal også vide, at de har nogle rettigheder. Det er der desværre alt for mange børn i Danmark generelt, der slet ikke ved. Og så skal de også have en vis alder og modenhed, før de kan bede om hjælp. Ja. Hvad er det så børnene fortæller, når de lukker op på børnetelefonen eller nogle af dem, jeg har talt med? Der er også børn, der skriver til vores brevkasse, og der har jeg valgt et par breve ud, så I får deres helt egne ord. Der er en pige på 15, der skriver: "Hej brevkasse. Jeg og min familie er dybt kristne, og vi beder altid, inden vi skal spise vores aftensmad. Vi har altid delt et enormt had til jøder og muslimer og hinduer. Det har gjort, at jeg har haft det svært i skolen, siden de fleste af mine klassekammerater ikke er kristen. Det provokerer min indre kristne. Jeg er begyndt at lægge tvivl til min egen tro. Jeg har ikke lyst til at hade de andre, men mine forældre siger, at det er Guds ord at hade andre religioner. Jeg har altid fulgt Guds ord, men nu er jeg ikke helt sikker på, om det er noget, de bare siger. Hilsen, den religionsforvirrede." Og der er en pige på 16, som skriver: "Hej, jeg har det virkelig dårligt med at være herhjemme, for mine forældre er meget kristne, men de vil ikke lade mig bestemme min egen trosretning, eller hvordan jeg skal leve mit liv. Jeg har prøvet at snakke med begge to, men det nytter simpelthen ikke. De lytter ikke til mig, og det er som om det eneste, der tæller, det er, hvad de mener, og hvordan jeg klarer mig i skolen. De spørger aldrig ind til, hvordan jeg har det personligt, og hvis jeg prøver at diskutere et emne, som for eksempel homoseksualitet, er det som om, at alt det, jeg siger, er forkert, og jeg har overhovedet ikke lov til at have min egen mening. Jeg har bare virkelig lyst til at komme væk herfra, for det påvirker mig psykisk, og det går også ud over min skolegang, og jeg får det dårligt, når jeg er sammen med dem i længere tid, for de får mig til at føle, at jeg er helt forkert. Så kan jeg flytte hjemmefra? Jeg ved godt, det er et stort ansvar at flytte hjemmefra, og jeg er godt klar over, hvad det betyder, og jeg har tænkt i lang tid over det, men jeg kan bare virkelig ikke holde det ud længere. Jeg har i årens løb talt med børn og unge, som har fortalt mig om deres hverdag i en lukket kristen familie. De fleste unge, det er unge, der har brudt med familien, og så er der også de unge, som ringer ind og har rigtig mange overvejelser om, hvad de skal gøre. Jeg har også talt med mindre børn, børn helt ned i 7-8-årsalderen, som er skilsmissebørn, som er børn, der lever i en familie, hvor mor og far er blevet så uenige om tro, at de har været nødt til at gå fra hinanden. Men børnene lever jo stadigvæk i spændingsfeltet. Som den 8-årige pige, jeg citerede i starten, hun er spændt op imellem en Gud, der straffer, og en Gud, der hjælper. Det er meget svært at vokse op i. De mindre børn er jo meget optaget af straf og af Satan. Og de er, som små børn jo er, meget konkret tænkende. Så når de udsættes for kontrol gennem skræmmebilleder, så kan det virkelig udløse angst og utryghed. Så jeg må sige til dem, der læser Catch, som er jo Børnekirkens magasin, det er en rigtig dårlig idé, når man prioriterer under de 10 punkter, at børn skal vide, at Satan findes. Det rammer lige ned i de mindre børns angst og utryghed. Jeg vil anbefale, at I får det redigeret væk. De unge, de er meget optaget af seksualitet. De vil meget gerne forholde sig til, må man onanere, må man dyrke sex, hvad hvis jeg er homoseksuel, eller jeg er i tvivl om, at jeg er homoseksuel. Og det er noget af det, der er tabu i de her lukkede familier. Det er noget af det, som de ikke kan tale om. Det er noget af det, der medfører skam. Og så er de selvfølgelig også optaget af fritidsinteresser og venskaber. De drømmer om at gå til fodbold eller svømning, hvad de måske ikke må. De ønsker at have en god ven eller veninde, som ikke er hægtet op på, at de skal tro på samme måde, som de selv gør. Og fælles for både børnene og de unge, det er, at de er så angst for at blive opdaget. For hvis de tænker forkerte tanker, så bliver de straffet. For Gud ser alt, hører alt. De føler sig hele tiden overvåget. Så de er ikke alene nogensinde, heller ikke med deres tanker. Så angsten for ikke at være god nok, angsten for ikke at blive accepteret,
det ikke at måtte bestemme over sit eget liv, over sine egne tanker og følelser, det lever børnene hele tiden med. Og nogle af dem fortæller om, at de bliver nødt til at lyve og leve et dobbeltliv. Ja, du må godt skifte. Hvad kendetegner så de familier, de lukkede familier, som børnene bor i? Ja, noget af det, som i hvert fald går igen, det er noget med en meget, meget konservativ, traditionel læsning af Bibelen, hvor hvert ord bliver tolket meget bogstaveligt. Så er der en meget patriarkalsk kultur, hvor det er manden, der bestemmer. Det er ham, der har det sidste ord og det første ord, og kvinderne kommer bagefter. Der er meget lille anerkendelse af seksuelle minoriteter. Der er meget kontrol og overvågning i forhold til børnenes venner og deres fritidsinteresser. I nogle af familierne nedprioriterer man også uddannelse. Det er ikke det, der er vigtigt. Der er forbud i forhold til at dyrke sex før ægteskabet. Man skal gifte sig med en kristen af det modsatte køn. Og så hersker der også det, som jeg vil kalde en lydighedskultur. Ja, godt skidt. Det at stille spørgsmål, det at tvivle, det er det samme som at være ulydig. Ikke at gøre, som mor siger, ikke at gøre, som far siger, ikke at gøre, som Gud siger, du skal gøre. Men det er jo en naturlig del af børns udvikling, af børns læring at stille spørgsmål. Det er sådan, vi alle sammen bliver klogere, også os voksne. Ja. Negativ social kontrol, som er en del af det, der foregår i de her lukkede familier. Det er jo noget, når vi møder negativ social kontrol, både i medierne og når vi taler med politikere, så er det meget det her billede. Det er tilhyllede muslimske kvinder. Og der er stor politisk, mediemæssig opmærksomhed, når det gælder den her gruppe af unge. Og det er jo godt, fordi de børn og unge, som jeg jo også taler med, og som vi også taler med på børnetelefonen, de har jo i den grad brug for at få hjælp, og at der er nogle voksne, der rækker hånden ud til dem, når det er, de er udsat for den her meget negative sociale kontrol. Ja. Men negativ social kontrol foregår jo også i de lukkede kristne familier. Her oplever børnene jo også, at de bliver begrænset af religionen. Og der er ikke nogen fast definition i Danmark, så vi har så valgt lige præcis denne her definition. Og jeg vil sige, at i den nye lov om psykisk vold fra 2019, der er negativ social kontrol også nævnt som noget af det, der faktisk kan være strafbart, hvis det er, at forældre udøver negativ social kontrol i forhold til deres børn. Negativ social kontrol kan også finde sted i skolen. Det kan finde sted hvor mange børn er sammen. Og det er noget af det, som jeg også vil sige, ja, der har med børnene at gøre. I skal være opmærksom på, at hvis der er nogle børn, der kommer fra nogle af de her lukkede kristne familier, i de sociale sammenhæng, I tilbyder, der kan det også betyde, at der er nogle af de børn, der vil forsøge at påvirke de andre i en meget, meget negativ retning. Og man skal nogle gange kigge rigtig godt efter for at kunne se det og for at kunne opdage det. Det kan være meget svært at få øje på. Ja. Når jeg nogle gange diskuterer med forældre eller andre omkring værdibaseret opdragelse, så kan der være nogen, der misforstår og tænker, nå, hun er sådan en, der er imod det her. Man skal slet ikke opdrage værdibaseret. Må vi ikke lære vores børn, at der er noget, der er bedre end noget andet? Må vi ikke lære dem, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert? Og selvfølgelig må man det. Det er jo en del af det at være forældre. Og det er jo det, der går under den sociale kontrol, kan man også sige. Ikke den negative, men den sociale kontrol. Det er jo de spilleregler, vi indretter os under som mennesker, når vi er sammen. Og social kontrol, som forældre udøver i forhold til deres børn, det er selvfølgelig nødvendigt for at guide og vejlede børnene. Det er en måde at udøve omsorg og en beskyttelse af barnet. Også selvom det betyder, at barnet kan blive og kan føle sig begrænset i sit privatliv. Men når børn ikke må tro og tænke frit, når de ikke må stille spørgsmålstegn ved troen, så er vi langt forbi social kontrol. Og så er vi langt forbi en værdibaseret opdragelse. Når vi taler om kristne lukkede familier,
så er der en større tolerance. Ikke mindst blandt politikere, som har nogle blinde pletter her. Etniske minoriteter og negativ social kontrol. Det er til at forstå. Men negativ social kontrol i vores egen tro, det kan da ikke være så slemt. For så taler vi om tro som noget, der hører privatlivet til. Men vi er langt forbi privatliv, hvis børn svigtes og deres rettigheder ikke overholdes. For børn har rettigheder. Der er flere lovgivninger i Danmark, som regulerer det, og vi har over det hele en børnekonvention, hvor børn jo både har religionsfrihed, de har ret til at blive hørt og inddraget, og de har ret til privatliv. Men hvis vi så kigger på det, der bliver reguleret via loven, så har vi en forældreansvarslov, der beskytter børnene. Fordi børn har ret til omsorg og tryghed, står der. Det skal behandles med respekt for sin person, og må ikke udsættes for legemlig afstraffelse eller anden krænkende behandling. Så har vi loven omkring social service, og den beskytter jo børn, det skal den i hvert fald, det er ikke altid, det går så godt, men den skal beskytte børn mod vold og seksuelle overgreb og vanrøgt. Og i de tilfælde, hvor børnene de for eksempel siger det til nogen, og de skal op og tale med en i kommunen, så har de også den ret at få en bisidder med, hvis de skal til en samtale, og det kan de få igennem børns vilkår også. Så har vi loven om psykisk vold, som blev indført i 2019. Den nævner specifikt, at forældre faktisk kan blive straffet, hvis de udøver negativ social kontrol i forhold til deres børn. Ja. Så kan man sige, jamen, hvordan kan vi nu se på børn, om de har det skidt? Og det kan man ikke lave en færdig liste over. Det vil være ikke særlig fagligt, vil jeg sige. Men jeg har alligevel forsøgt at sige, at der er nogle tegn, I kunne være opmærksom på, jer, der møder børnene derude. Og der er vi ikke ude i vold og seksuelle overgreb, men den her grundlæggende mistrivsel, som kan komme af, at de bor i en familie, hvor der er et meget stort religiøst pres. Hvis det er et barn, I kender, så er det klart, at I vil højst sandsynligt kunne se og mærke, hvis barnet begynder at opføre sig anderledes. Hvis det har haft det godt nok, men begynder at ikke have det så godt, så vil I kunne se, at barnet ændrer adfærd. Og det er klart, det kan være et tegn. Det er ikke sikkert, at I kan se, hvad det er, der er galt, men I kan se, at der er et eller andet galt. Som sagt er der mange tegn på mistrivsel, men en af de ting, der kan være et tegn, det er, hvis børn er meget vrede. Børn, der udtrykker, der viser meget vrede, som giver fuckfingeren. Det gør, tør de måske ikke i kirken, men så. Måske er de udadreagerende på en lidt mere fredelig måde. Måske råber de højt. Måske er de meget urolige. Der er også børn, der går den anden vej og lukker det hele ind, som bliver meget indesluttet, forskræmte. Det kan være, at de bliver usædvanligt stille, og det kan være, at de trækker sig fra de andre børn. Der er også børn, der føler sig meget ensomme, som ikke har nogen kammerater, som bare trækker sig fuldstændig væk fra sig selv og ikke føler, at de er en del af noget. Så er der angst, som jo også er noget af det, der kan være blive udløst af at bo i sådan en familie, hvor de oplever, at hele verden er så farlig at være i, for det er det, de får at vide derhjemme. Der er dem, der er os. Det udenfor er farligt. Det, der er inde, det er det trygge. Der er også børn, og jeg har talt med en del unge, vil jeg sige, som kunne fortælle om, hvordan de også fik selvmordstanker, for de ønskede ikke at leve mere. De tænkte, det var bedre, at de ikke var her. De kunne ikke overskue at leve det liv, som de blev tvunget til at leve. Og så har vi jo selvfølgelig også selvskade, den selvskadende adfærd, som både forekommer hos piger og drenge. Vi får den mest omtalt, når det er piger, men i høj grad også hos drengene. Og så har vi det lave selvværd, som Roald også nævnte. Jeg dur ikke til noget, jeg kan ikke noget, der er ingen, der vil være sammen med mig. Og så skylden og skammen, som ligger over det hele. Fordi alt, hvad der sker i dårlige ting i livet, det er min egen skyld. Jeg skammer mig over at være den, jeg er, og det, jeg tænker, og det, jeg føler. Hvis I går og kigger på et barn i jeres omgangskreds, som har det sådan og udviser sådan nogle tegn, hvad kan I så gøre ved det? Godt skifte. Det er selvfølgelig ikke noget, man lige fikser, det er ikke det, jeg siger. Men noget af det, som Roald også var inde på, som jeg synes var utroligt centralt, det er det, at man stiller sig til rådighed, og er åben og nysgerrig.
At prøve at lytte til, hvordan er det, hvad er det for et liv, barnet har, hvad er det for nogle tanker, barnet gør sig, hvad er det, barnet har lyst til at snakke om, og hvad er det, der rumsterer ind i barnets hoved. Og så er det jo vigtigt ikke med det samme at begynde at konkludere på barnets vegne, at tænke, nå, det her det kender jeg godt, det er nok det, der er galt med dig, nu skal du bare høre. Men at lade barnet fortælle, og have respekt for det, barnet fortæller. Også selvom barnet siger noget, som slet ikke hænger sammen med din måde at se verden på. Så det at være åben over for barnets perspektiv, det er det aller, aller vigtigste i første omgang. Og så lad være med at konkludere for hurtigt og tro, at du ved, hvad det er. For du ved ikke, hvordan det er at være lige præcis det barn i den situation. Tro mig, jeg er virkelig blevet overrasket, når jeg har talt med børn i årens løb. Hvor jeg har tænkt, det er nok noget med det, eller det er noget med det. Og så var det et helt andet sted, barnet var. Så hvis man kommer til for hurtigt at konkludere, så lukker man. Men det gælder om at ture, tåle og høre, og udholde at høre, hvad barnet fortæller. Og så er det også vigtigt at tro på, hvad børnene fortæller. Der kan godt være en tendens til, at vi voksne, vi tror mere på de voksne, end vi tror på børnene. Så hvis I kender mere til familien og de voksne, mor og far, så kan det være meget svært så måske at sætte sig i barnets sted og tænke, der er også en anden fortælling her. Måske er det ikke så rosenrødt derhjemme, som jeg egentlig troede. Og børn, der har det svært derhjemme, de møder desværre ofte voksne, som tror mere på forældrene end barnet. Så husk, forældrene har ikke altid ret. Og er du bekymret, så er du nødt til at tale med forældrene. Opdragelse er ikke en privat sag, og heller ikke, hvis barnet mistrives. Det er okay at blande sig, for børnene har brug for, at der er nogle voksne, der blander sig. Så kan det jo være så galt, at man er nødt til at underrette. Og det er for det første rigtig ubehageligt at gøre. Det har jeg også prøvet, også med nogen, der er meget tæt på. Det er rigtig ubehageligt. Men hvis ikke vi tør som voksne at gøre det, så får børnene ikke den hjælp, de har brug for. Jeg har for nylig set en undersøgelse, som Center for Menneskerettigheder har udarbejdet omkring underretninger. Og den viste noget lidt interessant for jer i den sammenhæng, I er i. Det viser sig nemlig, at kristne friskoler de underretter noget mindre end almindelige folkeskoler. Og der skal vi se på, at de har sammenlignet elevsammensætning og indkomstprofil hos forældrene. Så det vil sige, det er sådan, man har sammenlignet så meget, man overhovedet kan. Det er samme gruppe, to forskellige steder. Friskolerne, der underretter man kun halvt så meget. Og så ved jeg godt, at friskoler generelt underretter mindre, fordi de jo også er afhængige af forældrenes indtægt. Og hvis man underretter, så kan det være, at forældrene tager barnet ud, så tjener man ingen penge. Men jeg synes i hvert fald, det er et opmærksomhedspunkt, I er nødt til at have omkring de kristne friskoler. Og vi har alle sammen en underretningspligt. Og i skolerne, lærerne og pædagogerne og andre, der arbejder professionelt med børn, de har en skærpet underretningspligt. Men vi har alle sammen som almindelige borgere underretningspligt. Så vi skal underrette, og vi kan ikke give den til hinanden. Vi kan ikke læne os tilbage og sige, nå, men altså, det er der nogle andre, der ordner, så det behøver jeg ikke. Eller, det er der nok nogle andre, der gør noget ved, så det behøver jeg ikke. Man har en personlig underretningspligt, og den skal man simpelthen overholde. Og det er jeres pligt, og det er noget, som børnene har brug for. Og så er det så myndighedernes opgave at undersøge forholdene i familien. Så I skal ikke komme med en færdig beskrivelse af, hvordan det barn har det. Bekymringen er nok. Jeg vil slutte af med et brev, som en 17-årig pige har skrevet omkring det at bo i en lukket kristen familie. Jeg er 17 år gammel og går på gymnasiet. Jeg er vokset op i en kristen familie. Jeg har gået i kirke, i børneklub, teenklub og været på forskellige lejre. Så kristendommen har egentlig altid været en del af mit liv. Der er mange normale ting, og som mange teenager gør, som jeg ikke må få lov til. Jeg må ikke sove med min kæreste, for mine forældre synes, det er forkert, når man ikke er gift. Det er bare noget, man ikke gør, og man har heller ikke sex. Igen fortolker jeg tingene på en anden måde. Fair nok, at deres holdning er, at man venter med at have sex, men nu er det ikke lige det, jeg har spurgt dem om. Jeg har mange kristne venner, der ikke har sex med deres kæreste, men alligevel sover med dem. Og når jeg fortæller mine forældre det, så siger de bare,
at det er noget, mine venner og deres forældre ikke har forstået ordentligt. Mine forældre gør jo ikke de her ting for at være nederen. Det er jeg klar over. De gør det, fordi de har den overbevisning, de har, og fordi de er bange for, at jeg glider væk fra Gud. Det irriterer mig, at jeg ikke kan få lov til at have mit eget forhold til Gud. At jeg skal leve mit liv og udleve min tro gennem mine forældre. Jeg har brugt flere år på at finde ud af, om jeg overhovedet tror på Gud, lige fra da jeg var en lille pige. Jeg har aldrig været stærkere i min tro, end hvad jeg er nu. Kristendommen handler om kærlighed, om at behandle andre mennesker, som Jesus behandler os. Og det glemmer mine forældre en gang imellem. Jeg kan sagtens være kristen og have andre holdninger til bestemte ting. Det glemmer de bare. Hvad er der? Nå, okay. Jeg går og lyver over for mine forældre, selvom jeg ved, det er forkert. Jeg har rigtig dårlig samvittighed, men jeg føler mig ærligt talt i et fængsel. Og det begynder snart at påvirke min hverdag. Jeg lyver så meget over for dem, at jeg ikke kan få lov til at være mig selv og have de holdninger, jeg har. Jeg aner virkelig ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg føler ikke, at jeg kan snakke med dem om det, for hvis jeg nævner, hvordan jeg ser tingene, vil de blive enormt skuffede og sure på mig. Skifte. Tak for ordet.